Jeg hedder Sara Leton Abild. Jeg er projektleder for Get Moving, som DBU, DBU Bredt, Kvindedivisionsforeningen og Nadia-fonden står bag. Det har været nødvendigt at starte Get Moving op, fordi fodboldkulturen mange steder stadig rimer på dreng. Og vi ønsker at sætte kulturen på speed, så det bliver lige så naturligt for piger som drenge at spille fodbold og vælge fodbolden til. Altså, vi er helt nede og snakker omkring, når I fordeler baner. Hvordan fordeler I baner? Er det på årgangen, eller er det på køn? Og det er, man tror, det er løgn, men en del af baggrundsanalysen for Get Moving viste jo, at der stadig er en del klubber, der kæmper med de her rammer og vilkår for piger og kvinder i klubben. I Get Moving der arbejder vi med fodboldklubberne som omdrejningspunkt. De klubber, vi samarbejder med, der laver vi en handleplan, som er bygget op omkring de 6 forandringsgreb, som Get Moving bygger på. Som Get Moving-klub der udpeger man en ambassadør for fodbold for piger og kvinder. En af de roller, som de her kvindelige ambassadører har, det er at tage ud på skoler og SFO'er og lave fodboldaktiviteter. Men et vigtigt greb det er faktisk, at ambassadørerne inviterer pigerne med over i klubben, og på den måde har pigerne allerede en relation ind i klubben. Det vil også sige, at det ikke er os som forbund, der kommer som ugens gæst og laver et eller andet show, men vi aktiverer nogle lokale kvindelige rollemodeller, der er med til at invitere ind i fodboldfællesskabet. En af de vigtigste ting i vores projekt, det er næsten, at one size doesn't fit all. Så det med at lytte og arbejde som menneske til menneske i virkeligheden, at være i klubben og se, hvor det giver mening og hjælpe til, det er rigtig vigtigt.